Ja. De her, der har sådan et par sko her, de er simpelthen blevet købt for små, fordi de skulle sprøjtes med sådan et eller andet anti-tætningsmiddel eller sådan noget. Og det krøver de simpelthen af. Så nu må jeg til at lave en skolæst, som, og nu må jeg lige lave en fejning, måske, der, som kan bruges. Og så vil jeg prøve at dreje den, og så skærer den til. Og så må jeg jo se, om det er noget, der duer. Ja. Så vil jeg gå i gang med at dreje min skolæst. Skal jeg lige have den drejet rundt. Nu må jeg se, om den kan få den nogenlunde størrelse.
skal jeg lige have sat de her skruer på. Skive på. Så skal den her. Den skal den her. Den skal den her. Det er ikke sikkert, det er godt nok, men vi må prøve. De ser sgu meget godt ud. Vi prøver sgu at lade den være i spænd der. Nu må vi jo se, om de kan bruge, de kan komme til at kan bruges. Det er da fint. Så må jeg nok hellere måle her, når jeg skal tage den anden sko, skal have en tur også. Så de ikke bliver for store.